Endelig kan du få din helt egen hyggefest t-shirt, hoodie eller musemotte. Forudbestil det nu på beduna.dk. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til noget mere House Flipper. Og I bliver simpelthen ved med at spørge mig om, hvornår jeg bygger videre i mit hus, og jeg bliver ved med at sige, når jeg får mit grafikkort. Men, ved I hvad? Jeg har faktisk fået mit grafikkort, men så skete der det, at jeg har fået at vide, at jeg skal flytte. Så jeg tænker, at jeg flytter lige før jeg sætter min nye computer op. Jeg har ikke engang samlet den endnu. Den ligger i en papkasse i 20 forskellige dele. Så der er ikke noget grafikkort endnu, og da jeg skulle gå ind i mit hus, der laggede det rigtig meget. Så jeg skal helst ikke gå for meget rundt herinde, og jeg skal slet ikke sætte flere ting herinde, før jeg har fået den nye computer op at køre. Men tålmodighed, vi skal nok få gjort det på et tidspunkt. Men i dag skal vi lave noget, som jeg tænker måske er en lille smule mere spændende, fordi jeg har nemlig fået et forslag. Og det er et forslag fra Stald Moonlight, som skriver: Beduna, jeg har en idé til dig. Prøv at lave en MACD. Det kunne være sindssygt sjovt. Elsker dine videoer. Bye. Det synes jeg faktisk var en rigtig god idé at lave sådan en McDonald's. Jeg ved ikke, nu til dags kalder man det MACD eller McDonald's eller begge dele. Det ved jeg ikke. Jeg kan i hvert fald huske, at jeg gik i folkeskole, der var man mega nederen, hvis man blev ved med at kalde det for McDonald's. Og så kaldte alle det bare for MACD. Og jeg synes bare, det var så underligt. Men det gjorde man. Jeg har købt et hus, som jeg tænker, vi skal lave den her McDonald's i, og det er simpelthen det her lyserøde hus, som vi engang har lavet i en opgave. Og så er vi her, og det ligner jo ikke ligefrem en McDonald's indtil videre. Vi skal have gjort det rent, og så skal vi herind. Og det er jo det her hus, som er delt op i to, og den der del, som er herover, den kan vi ikke gå ind i. Det tror jeg i hvert fald ikke. Men jo! Da vi skulle lave opgaven, der kunne vi kun bruge den ene del. Jamen, jeg havde slet ikke forestillet mig, at det skulle være så stort jo. Men så bliver det jo... Nej, det kan vi ikke. Det er jo en dobbelt McDonald's, så... Ej, det går simpelthen ikke. Så må vi jo sige, at den ene del er sådan en personalerum, og så den anden del er restauranten. Ja, det ved jeg ikke. Det skal vi altså lige tænke lidt over. Jo, det er faktisk rigtigt. Den her del er ikke så stor, så vi kan faktisk ikke rigtig bruge den til så meget. Så må det være personaledelen, og så laver vi restauranten inde ved siden af. Det er nok godt, at jeg købte det her hus alligevel. Og det er nok også meget godt, at man kan få lov til at gå ind ved siden af. Fordi den her del, den var slet ikke med i den der opgave, som vi lavede med det. Okay, men jeg tænker, vi skal fokusere på at få lavet en super fed McDonald's-restaurant, så jeg rydder lige op og gør rent, og så vender jeg tilbage. Okay, så sådan et hus, ikke? Det kan altså godt virke sådan rimelig uoverskueligt, når der er så mange rum. Og man har ikke rigtig nogen idé om, hvor stort det egentlig er. Så det, der skete, det var... at jeg fjernede alle væggene. Og huset er faktisk ikke så stort, når det kun er et stort rum. Men så fandt jeg ud af, at der er faktisk også en garage til. Og det ved jeg ikke helt, hvad vi skal bruge til. Det kan godt være, at vi slet ikke skal bruge det overhovedet. Måske skulle der lige gøres lidt rent her. Vent, der er to garager. Ej, jeg havde kun gjort rent i den ene garage, jo. Altså, helt ærligt. Hvor meget plads er der lige det her hus, som vi ikke anede, vi havde? Men huset er jo naturligvis også beregnet til to familier. Det var jo delt op på midten. Og det kan man godt se. Der er en streg midt igennem det hele. Okay, men vi skal have indrettet det her til en McDonald's. Det bliver faktisk virkelig svært, tror jeg. Men det er jo sådan rimelig lukket. Der skal være et fryserum et sted, og der vil jeg altså bare ønske, at vi havde en bunker, ikke? Er der et sted, hvor der ikke er noget vindue? Nej, det er der ikke. Vi laver et lille fryserum herover. Så er der lige plads til en dør her. Så kan man gå derind. Okay, jeg ved ikke helt med personaletoilet, det tror jeg ikke, vi skal have, men måske kundetoilet. Okay, vi tænker, køkkenet det skal være herovre, ikke? Så har vi kasserne her eventuelt, og så kan de stå herinde og lave mad. Her, der kan være en udgang, og så kan vi måske lave et toilet her. Men måske den her vej, fordi toiletterne skal helst ikke stå op ad vinduerne. Ej, men det bliver sindssygt svært det her. Altså, nu føler jeg slet ikke, at det her rum er stort nok. Der er vinduer alle vegne. Ej, vi laver toiletterne herover. Det tror jeg altså er bedre. Så laver vi lige et lille firkantet rum her, hvor der kan være to toiletter i og en håndvask. Det er det. Det er alt, hvad de får. Og den her væg, den skal så måske ikke rigtig være der alligevel, hvis kassen er her. Nej, så fjerner vi den. Okay, men ellers så er der jo faktisk ikke så mange rum på sådan en McDonald's her. Nu kommer toilettet ud til at gå derind, hvor jeg gerne vil have kassen. Men det bliver nogenlunde her, og så har vi køkken herinde. Jeg tænker, vi sætter lidt senge og sådan noget over i garagen, fordi så kan dem, der skal købe det, ikke brokke sig over, at der ikke er nogen seng og sådan noget. Men ellers skal der jo ikke rigtig være flere rum, så skal vi bare have en masse spisesteder, og så tror jeg faktisk, at det er sådan, det skal være indrettet. Jeg har det lidt sådan, jeg har været på McDonald's rigtig mange gange i mit liv, men jeg har aldrig kigget ned og set, hvordan gulvet var. Og væggene aner det ikke.
Jeg føler måske, at de har moderniseret mange af dem og puttet sådan noget træværk på væggene. Det kan godt være. Men jeg tror, det skal være meget blandet. Og et eller andet sted har jeg selvfølgelig også bare lyst til bare at lave dem røde og gule, fordi det er totalt McDonald's-farver. Men jeg tror ikke, det er sådan, de ser ud nu til dags. Kunne det ikke godt være sådan en træfarve her, de bruger på væggene? I hvert fald nogle steder. Lad os tage en hel masse af dem. Sådan. Ude i køkkenet, der forestiller jeg mig, at de har sådan et eller andet klinkeværk på. Et eller andet basic, der bare ser vildt kedeligt ud. Sådan noget hvide klinker her. Måske. Eller måske lidt gule. Jeg tror, vi skal have dem her på badeværelset. Nej, vent. Vi skal lige se, om der er noget fra HGTV også. Det er jo pænt. Det er de pæne klinker, ikke? Jeg tror altså godt, jeg kunne forestille mig... I hvert fald på Sunset kunne jeg godt forestille mig, at de havde sådan noget her på væggene. Måske har de også moderniseret McDonald's, og de har sådan noget her på væggene. Lad os gå ud fra det. Det er det pæneste jo. Ja, der skal i hvert fald også rigtig mange af dem. Hvad med ude her i fryserummet? Vi lader som om, der ikke er et vindue. Vi ved hvad, vi bygger en væg foran vinduet. Det kan vi ikke. Så gør vi sådan her. Der skal ikke være det vindue der. Men hvordan ser det ud der? Er det ikke sådan noget metal eller sådan et eller andet? Hvad er det her? Concrete? Det er beton. Jeg tror aldrig, jeg har brugt det før, men lad os prøve. Det kunne godt være, det er det, vi skal bruge herude. Vi skal lige se, hvordan det ser ud, ikke? Det er altså en vildt speciel opgave, det her. Ja, ja, det er helt sikkert totalt fryserumsagtigt. Det er det nok ikke, men det ligner lidt metal. Det er nok det, der er tættest på at ligne metal, så det synes jeg godt, vi kan. Men lad os lige fortsætte med at beslutte på kundetoiletterne. Det skal vi lige finde ud af. Men det er jo et meget lille rum. Der er jo måske slet... Okay, det bliver ikke flere toiletter. Det bliver et toilet, det her. Det er en budget McDonald's. Der er ikke så meget plads. Hvad ville de putte på gulvet sådan et sted? Måske det her. Nej, vent, det er væggene. Hvad ville de putte på væggene så? Der ville de nok bare putte et eller andet kedeligt. Måske sådan en moderne McDonald's ville bruge sådan noget her. Jeg kan godt forestille mig det. Men samtidig er jeg lidt i tvivl. Jeg har ikke været der for nyligt. Jeg tror, vi prøver med dem her. Lad os sætte dem på væggen. Jeg tror også nu til dags, at de bruger sådan en lysegrøn i deres branding. Og jeg tror, at den her er nok ret tæt på. Og måske også mørkegrøn, faktisk. Ikke at jeg tror, at der er en mørkegrøn, der vil være god til. Så er det denne her. Den er voldsomt mørkegrøn. Det er jo måske ikke helt så meget. Ja, så dropper vi nok den mørkegrønne. Så nøjes vi med lysegrøn. Okay, men jeg tror, at vi får sat væggene på, og så kan vi kigge på, hvilket gulv vi skal have. Se, det ligner jo allerede en rigtig McDonald's. Der er træfarverne, der er den grønne farve, og så er der de her fliser, fordi der er fliser i et køkken. Og der er også fliser på et badeværelse. Og jeg synes faktisk, at de her, de ligner sådan nogle fliser, der er på offentlige toiletter. Jeg synes, det er ganske fint. Så skal vi have lagt noget gulv på, og jeg tror ikke, det bliver så svært. Jeg ved faktisk stadig ikke, hvad for noget gulv, der er på en McDonald's, men jeg tænker, vi finder ud af det. Vi skal nok have nogle paneler. Åh, jeg ved ikke. Jeg har lyst til, at det skal være noget linoleum, men der er ikke noget linoleum. Jo, måske sådan noget her. Nej, det er tiles. Ej, det er virkelig svært, det her. Måske kunne det være, der var sådan noget her på en McDonald's. Ej, det er for stueagtigt. Det ligner slet ikke sådan noget der. Ej, vi skal ikke tage og ødelægge det nu. Så skal det måske være nogle af de nye tiles. Det kunne godt gå an. Eller de her farver. Måske. De er ikke så stueagtige. de er heller ikke så pæne. Hvad med sådan noget her? Kunne det gå an? Det kunne godt ligne noget restaurantgulv. Det ville ikke være helt dumt. Og vi skal helt sikkert have det her inde i fryseren. Jeg har sat sådan en dør her ind til fryseren, fordi jeg tænker, det ligner en frysedør. Det er så godt altså. Sådan der, så er der simpelthen fryserum. Super fedt. Men i resten af restauranten, der skal det nok ikke lige være det. Selvom jeg faktisk tror, det kunne se super rustikt ud. Måske det her sillebensmønstret. Jeg tror, det her det ligner lidt mere restaurantgulv, fordi det ser også lidt slidt ud. Og sillebensmønstret og slidt. Ej, så er det her bedre. Jeg elsker alle de der farveprøver, der bliver sat rundt omkring. Så får vi altså også bare det rigtige til sidst, ikke? Jeg tænker, at gulvet her i køkkenet skal være lidt anderledes. Lad os lige tage et par ekstra tiles med det her, bare lige sådan, så vi er sikre på, at vi har nok. Også herud til. Måske i køkkenet skulle det være sådan rigtig køkken-tiles. De der sorte og hvide. Eller dem her, de er ikke helt sorte og hvide. Er det dem, jeg tænker på? Det er nok enten dem her, eller dem her op, som lignede lidt dem her. Jeg ved ikke, hvad for nogen, der er pænest, men jeg tror, jeg vil prøve med dem her. Åh, det er måske sådan nogle bitte små nogen. Næh, de ser sådan der ud. Vi er nødt til at sammenligne, når de ligner hinanden så meget. Hvorfor er der en af hver? Åh, det er fordi dem her, det er slet ikke sådan nogen, jeg tænker på, men de ligner faktisk mere noget, der passer ind, synes jeg. Eller gør de? Næh, vi tager de ternet, hvilket de alle sammen var selvfølgelig. Det her, det bliver simpelthen vores
køkken. Industrikøkken, når det er bedst. Wow, det ser trippy ud. Jeg er sikker på, at det nok skal blive godt. Så skal vi have kasserne her. Ja, okay. På badeværelset, der skal det bare se meget neutralt ud, tror jeg. Måske det samme, eller måske noget mørkere? Dem her? Altså, det kunne godt ligne noget, ikke? Det går vi med. Så skal vi have en dør her til toilettet. Det skal helt sikkert være en lukket dør. Eller, selvfølgelig skal den, altså, den skal også kunne åbnes og sådan noget, ikke? Men jeg mener, man skal ikke kunne kigge ind. Jeg tror, at den skal være hvid. Sådan der. Okay, nu er det altså nu, det for alvor begynder at blive svært. Fordi nu skal vi til at sætte møblerne. Og jeg tror, jeg vil starte med fryserummet. Ja, vi starter med fryserummet. Fordi der er en masse ting, der kunne være super godt til det her i den her kategori. Vi kan have sådan en lampe her. Det ligner også noget, man har i et fryserum, ikke? Det ved jeg ikke, om det gør. Det ligner noget, man har i en bunker. Men er det ikke basically det samme? Vi skal også huske stikkontakterne, ellers kan man ikke tænde lyset. Sådan der. Lad os lige sætte dem i resten af huset også. Huset. Resten af... Hvad skal vi kalde det? Resten af restauranten? Sådan der. Så kan vi tænde og slukke lyset et par gange. Nå, vi har lys herude. Det er super fedt. Der er også masser af toiletpapir. Det skal vi ikke have. Vi skal have sådan en switch her. Det er sådan en, der tænder lyset, tror jeg. Vent. Oh, den kan vi bruge i stedet for stikkontakten. Sådan. Jamen, lad os bare gøre det. Og ellers et førstehjælpskit kunne man godt sætte herude. Vi skal helt sikkert have en reol af en eller anden art. Denne her. Steel Garage Shelf. Ja. Yeah. Steel Garage Shelf. Den skal vi have lige her. Mm? Ej, den går ind i lampen. Ved I hvad? Det skal den ikke have lov til. Vi sælger lampen, fordi det var faktisk lidt meget med træ. Sådan der. Og så måske også en i denne her side. Sådan. Så har vi to. Så kan vi begynde at sætte sådan nogle ting her, som denne her, ind på hylderne. Men det er jo ikke det eneste, der skal være. Der er flere ting. Der er også nogle supplies. Der er sådan en barrel her. Den kunne godt være... grå. Ja. Det er milkshakesbeholderen. Ja, ja. Det er der, de opbevarer alt deres milkshake. I hvert fald før de shaker det, ikke? Så er der en hel masse vandcontainere. Dem skal vi også have. Dem stiller vi lidt rodet her. Åh nej, det er jo et fryserum. Jeg har ikke noget respons på det der, hvorfor der står vandflasker i fryserum. Så det er jo det er jo til, når de skal lave isterninger. Så knuser de bare lige sådan en der. Ja, ja. Ja, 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 ja. Og emergency food, det er også noget, der er på en McDonald's. Det er jo sådan, når det er et nødstilfælde, fordi man kun spiser McDonald's, når der absolut ikke er andre muligheder. Det tror jeg, ja. Og sådan nogle kasser her, de kan altså også godt stå rundt omkring, og de må godt stå lidt rodet. Sådan, det er en eller anden leveringsmand, der bare ikke rigtig har givet arbejde med det der. Ej, vi kan ikke engang stille dem oven på hinanden. Så kan vi stille den derop og ind på hylden. Og på den her hylde. Og på den her hylde. Der er flere forskellige slags. Ej, hvorfor er de ikke samme papfarve? Det er da irriterende. Det er vildt grimt. Så sætter vi den derop. Der er også nogle små food containers. Dem kan vi sætte herover. Altså, det er alt deres mad, der bare ligger på dåse herinde. De har ikke rigtig mad. Med mindre vi beslutter os for, at vi skal have noget af det her. Det skal vi nok. Det her, det er... det er ketchup. Ja, sådan. Masser af ketchup til deres cheeseburgers. Og det her, der står godt nok, det er nødder, men... For mig, så ligner det altså mere majs. Ej, vent, de har ikke rigtig noget med majs, vel? Hvad kunne det så være? Det er fordi deres kartofler, de ikke når at gro så meget, før de høster dem. Så det er faktisk bare mini-kartofler, som de laver pomfritter af. Ja, det tror jeg. Og der har vi simpelthen de syltede agurker. Dem skal vi have mange af. Fordi alle ved, at den syltede agurk er et must i cheeseburgeren, ikke? Så er der ris. Det er ikke ris i virkeligheden. I virkeligheden så er det rottegift. Fordi de skal gøre et eller andet for ikke at få rotter jo. Sådan der. Så er der peanut butter, men det er i virkeligheden sennep. Og så er der kødboller. Det er simpelthen det hakkebøften, før den har fået hammeren. Ja, det er det. Også i den grad. Flere af dem heroppe, de må godt stå lidt rodet, for der er ikke nogen, der kan nå op på den her hylde alligevel. Sådan der. Og hvad mangler vi så mere? Så har vi det her. Også tun og tomat. Og kikærter. Vi skal have masser af kikærter. Ikke fordi kikærter er noget, man spiser så meget af, når man spiser på McDonald's. Men vi skal have masser af det. Okay, sådan der. Så tror jeg altså simpelthen, at kølerummet er færdigt. Eller fryserummet. Så tror jeg, at jeg vil prøve at gå i gang med at lave kassen.
Og det bliver jo lidt svært det her, fordi ja, vi kan jo ikke få de møbler, som der er på en rigtig McDonald's. Det kan vi ikke. Er der nogen køkkenøer eller et eller andet, som kunne passe godt til? Det ved jeg ikke helt, så skulle det være denne her. Men den er kantet. Jeg tror bare, vi tager nogle almindelige køkkenbord. Åh nej, men hvad med farven? Jeg er ikke sikker på, at jeg er fan af det her. Den kan godt blive lysegrøn. Den her farve, den kunne altså godt være lidt McDonald's-agtig. Og hvad for en bordplade har de så? Er det så hvidt? Lad os prøve den her. Så har vi simpelthen hele rækken af kasser her. Og så bare et enkelt hul herover. Ja. Jeg kan ikke lide, den bliver helt hvid. Den skinner helt. Det er for lyst, og jeg har ikke engang sat nogen lamper endnu. Jeg tror, vi prøver at lave dem i sort i stedet for. Ja, det skulle vi måske have fundet ud af, før vi satte alle sammen. Men ja, man kan ikke vinde hver gang. Sådan der. Det ser meget bedre ud. Så jeg har tænkt lidt over, hvad der kunne være et kasseapparat. Og jeg kommer frem til, at denne her, det er ikke et helt dårligt bud. Hvis vi tager et par stykker af dem i grå og så sætter her. Hvor har de kasseapparatet? Har de det til venstre eller højre? Nok til højre, tror jeg. Lad os sætte en på hver andet bord. Så sætter vi den ret langt fremme, så der kan stå noget foran. Sådan der. Men der er sådan nogle æsker med chokolade her. Og jeg vil ønske, de kunne skifte farve, men det kan de ikke. Men hvis man kunne sætte sådan en her ovenpå, den så kunne være åben, ikke? Altså, så havde det lige været computerskærmen, der manglede, ikke? Men de har jo stadig en skærm ovenpå, så måske kunne man godt tage en lille monitor og sætte på. Okay, det er verdens største monitor, det der. Gider I lige? Åh, prøv at se den her. Den minder mig om sådan nogle rigtig gamle McDonald's. Jeg ved ikke, om de nogensinde har brugt sådan nogle. Jeg synes, det minder mig bare om. Hvad er den allermindste? Det må næsten være den her, ikke? Det er jo et fjernsyn. Altså, det er jo et fjernsyn. Hvad så det her? Den er mega lille. Okay, det skal vi helt sikkert have. Og vi drejer den faktisk lidt. Sådan så den lige peger hen mod den person, der står her og bruger den. Men hvor er det smart. Så er der kasseapparat, har I lige set det? Og det ser heller ikke dumt ud fra den her vinkel. Så kunne man godt have sådan nogle glas stående med sugerør. Bortset fra, at vi har ikke nogen sugerør. Så måske bare glas. Nogle høje glas. Eller vaser måske. Man kunne godt have sådan en her stående. Det kunne godt ligne sådan en, der var sugerør i, ikke? Og så stille en foran hver kasse. Nej, vent, det er da sådan en til drikkepenge. Ja, ja. Men en serviettholder, er det ikke noget, der er i Houseflipper? Det er det nok ikke. Vi kunne godt lægge sådan en her på hver, og så lade som om det var en bakke. Har de stadig brune bakker på McDonald's? Det ved jeg faktisk ikke helt, men det ville ikke være særlig pænt. Lad os sige, de har grønne bakker nu. Det kunne være lækkert. Og så er det simpelthen bare varerne, der skal placeres herpå. Okay, lad os sige, det er sådan, kasserne er indtil videre. Vi skal i gang med at bygge køkkenet. Og der mindes jeg, at de plejer at have sådan en køkkenø sådan her. Og så det her, hvor de steger burger. Herover, der ved jeg ikke, hvad de laver. Og herover, der laver de pomfritter. Okay, jeg ved ikke, om det er normalt at vide så meget om McDonald's køkkenets indretning, men det skal lige siges, at jeg er altså typen, der har været så forkælet og har været til fødselsdag på McDonald's en del gange og blevet vist rundt. Så jeg har nogenlunde styr på, hvor tingene står. Det er også derfor, jeg vidste, at de har et fryserum. Okay, måske giver det sig selv, at alle spisesteder har et fryserum. Det gør det nok. Er der måske sådan noget industrilignende? Sådan en høj ovn her, det kunne godt ligne noget, der kom i sådan noget industri. Men nogle køkkenbord af metal. Det her kunne godt ligne noget, der var til industri. Men jeg ved ikke helt, om der er noget, der passer til gengæld. Det her? Vent, er det overhovedet metal? Næh, det er det ikke. Der blev jeg alligevel snydt. Det her har en metalbordplade. Slet ikke dumt. Sådan en tror jeg, vi skal have. Det kan blive helt metal. Wow, den er stor! Ej, har vi så meget plads i det her køkken? Og jeg ved ikke, om det er for stort, det her. Det er det nok. Vi har nok ikke alt den plads, vi gerne vil have lige nu. Okay, men jeg tror, jeg vil starte med sådan en dobbeltovn her. Det der sted, hvor de lægger burgerne og sådan noget, det kommer vi nok ikke til at bygge, fordi der er ikke rigtig plads til det. Så lader vi som om, at de fører det direkte hen på bakkerne, ikke? Så en ovn der, og så en ovn på den anden side. Ja. Og så har de komfur her. Passer det her til? Det gør det sikkert. Dem skal vi have to af. Jeg ved ikke, om der også skal være nogen på den anden side. Ej, vi har så mange ovne nu jo. Hold da op, det er mange ovne. Altså, køkkenet kommer ikke til at ligne 100%. Det vil jeg godt indrømme. Opvaskemaskine? Ja, det kunne da godt være. Det kunne vi sætte over på den her side. Ej, den er jo meget bredere. Ej, hvad har jeg lavet her? Jeg skal jo stille det lige for pokker. Der skal være rigtig mange opvaskemaskiner. Vent, er det her egentlig de største, der er? Er det de eneste? Det er jo en halv opvaskemaskine. Okay. Så kunne vi også godt tage de her fancy køkkenbord, og så... Åh, de kan blive metalfarvet, sådan.
Og så kan vi sætte den hele vejen langs den her væg. Men jeg synes ikke, at den der bordplade, den er metalfarvet. Ej, det skulle den altså ikke have lov til. Jeg synes heller ikke, resten er metalfarvet. Sådan der. Jamen, lad os sige det. Og så bare hele vejen langs væggen. Og jeg vil gerne have det... Hov. Jeg vil gerne have det til at passe med det her, sådan, så man lige kunne gøre sådan der og sådan der, men så skal vi flytte rundt på det der. Og det er noget rod. Så nu har vi køkkenbordene på plads, og jeg forestiller mig, at det her, det, enten er det frityren, eller så er det en håndvask. For jeg gider ikke sætte flere håndvaske. Så det må være lidt en blanding. Ikke at man blander sådan noget i virkeligheden. Det kunne man, hvis man havde lyst. Jeg tænker også, at vi skal have nogle counters op i loftet. Eller ikke i loftet, men herop. Det hedder nok heller ikke counters, det hedder nok cabinets. Men jeg synes bare ikke, det er særlig pænt. Det passer ikke rigtig ind. Men samtidig, jeg føler bare, at loftet er enormt tomt i forhold til, hvad jeg forestiller mig, det er på en McDonald's. Nu sætter vi bare en hel masse skabe, bare fordi vi kan. Det er lidt irriterende, at vi ikke kan få dem til at flyve, fordi så havde jeg godt nok fået dem til at gå ud over her. Det ville jeg gerne. Så kunne det være, at det så lidt mindre tomt ud. Men jeg fik lige en idé. Kunne vi egentlig ikke sætte sådan en loftsvæg? Altså, det kan vi selvfølgelig ikke, når vi har dem her, vel? Vi tager lige den i midten. Det må være den der. Måske også den ved siden af. Hvem ved? Så lad os lige prøve at se her. Hvis vi sætter den der, så er den cirka i midten. Og så sætter vi også den der. Og så, ja, så har vi en væg der. Det får det til at se lidt mere adskilt ud, ikke? Og så kan vi jo faktisk godt sætte dem her over. Ah! Det var lige det, jeg gerne ville have. Cirka. Nogenlunde det, jeg gerne ville have. Okay, måske var det ikke præcis det, jeg gerne ville have. Det ser lidt mærkeligt ud. Men jeg kan rigtig godt lide, at der hænger noget over i midten. Det ligner næsten et McDonald's-køkken. Næsten. Så mangler vi egentlig kun sådan nogle detaljer, som ellers hører til et køkken. Det synes jeg ikke er så vigtigt, men jeg skal have sat nogle lamper i hele den her restaurant. Og jeg tænker bare sådan nogle almindelige spotlights, det kan gøre det. Eller måske, ja, sådan en her. En reflektorlamp. Det kunne altså godt lide noget, der hører til på en McDonald's. I hvert fald sådan her. Det kunne hænge hen over her. Og hvordan tænder vi lige dem? Det gør vi sådan der. Ja, det ser meget rigtigt ud, men vi mangler stadig nogle af de der halogenlamper. Hvor er de henne? Der. Masser af dem. Så er der lys i hele hytten, og det ligner straks mere en restaurant. Det passer så godt ind med det her. Jeg tror virkelig næsten, det er sådan noget, de har på rigtige McDonald's-restauranter. Det ved jeg faktisk ikke, men det kunne godt være sådan noget. I hvert fald noget lignende. Jeg har lyst til at fortsætte til de her vindueskarme nu, fordi det kunne godt ligne sådan nogle steder, hvor man sidder på sådan nogle barstole og spiser på nogle af deres restauranter. Så hvis vi kan finde noget mere af det der køkkenbordsmateriale. hvad for nogle af dem er det? Vi skal faktisk have nogle helt nye. Helt nye. Nogle af dem der, hvor der stikker en kant ud over. Er det ikke her, der er sådan nogle... Er det kun i Sims? Har jeg taget fejl? Ej. Hvor er min køkkenbord med kant på? Ej. Jo, der er nogen her. Dem kan vi... Altså, okay, det er ikke lige den stil, vi leder efter. Men hvis de ikke findes i andre, så er det vel bare sådan, det er. Jamen, så bliver det dem. Men de kan jo ikke stå helt op i hinanden, fordi der er det der for enden. Jo, det kan de godt. Til gengæld, så passer det ikke ind her. Ej, det var ikke helt det, jeg havde forestillet mig, det her. Man skal lade være med at forestille sig ting. Man bliver altid skuffet. Ej, almindelige køkkenbord, det der, det passer ikke til. Men jeg tror muligvis, vi lader være med at gøre det, fordi... Hvis det alligevel ikke passer i bredden, så er det ikke det, jeg ligesom har visualiseret. Og det er irriterende så. Så tror jeg bare, vi nøjes med nogle barstol, og så sidder man og spiser i vindueskarmen. Det kunne altså sagtens gå an. Det kunne det sagtens. Det ser da meget godt ud. Lad os gøre det over i den anden vindueskarm også. Der er kun to af den slags, ja. Men så skal vi også have nogle borde rundt omkring andre steder på restauranten. Og måske er vi nødt til at dele det her rum lidt op og sætte noget væg midt i det hele. Måske her. Kunne man godt sætte en væg der? Og så måske en her? Okay, nu begynder jeg bare at sætte væg alle steder. Det ved jeg ikke, om er dumt. Jeg tror, det ville være sådan, hvis det var en rigtig restaurant. Det tror jeg. Og så skal vi selvfølgelig have væggene malet grønne. Sådan der. Så er der nogle vægge, og så er der ligesom mere sat borde op ad. Der skal være noget dekoration herinde. Og jeg har en lille idé, fordi jeg har nemlig snydt lidt. Og jeg har lavet et billede med McDonald's logo på, men det er ikke med den røde baggrund. Jeg har nemlig taget et billede af det her, og så sat ind som baggrund. Lad os prøve at se, hvordan det ser ud herinde i spillet. Okay, ikke dårligt. Hvis vi sætter sådan en her, så kunne det være mega fedt at sætte sådan noget spotlys, der lyser ned på den. Men der er også den her jo. Den fjerner vi, og den der fjerner vi. Okay, jeg ved, at den der lampe, jeg har tænkt mig at vælge nu, den lyser sindssygt meget.
Men jeg kunne bare så godt tænke mig, hvis det blev den. Okay, det går fint, når det ikke er en hvid badeværelsesvæg, der er nedenunder. Så er det fint. Det er nærmest som om, den slet ikke lyser billedet op. Men jeg synes helt sikkert, det går an med det billede der. Det ser super godt ud. Jeg kunne næsten også godt tænke mig, at der var en hylde nedenunder. Nu ved jeg så ikke lige, hvilken farve de ville vælge på McDonald's, men måske den hvide eller grå. Hvid hedder den. Jamen, så lad os prøve med den. Og så plejer de altså også at have en del planter, og jeg tænker, de der krydderurter, de vil nok passe meget godt til. Prøv lige at se her, ikke? Ej, jeg ved ikke. Måske er den for højt op i forhold til logoet. Ej, det ser fint ud. Altså, det er totalt McDonald's, det her. Super godt. Okay, jeg tror, vi skal videre med bordene. Vi skal have styr på nogle flere borde, og hvordan de skal se ud. Og hvor mange af dem, der skal være. Der er sindssygt meget, vi skal beslutte her. Også hvilken type, og hvor høje de skal være. Okay, jeg vil ikke våge påstå, at vi har meget at vælge imellem, men stadig. De her borde kunne man godt bruge. I hvert fald nogle steder. Måske et bord her, der er så langt. Ej, plejer de ikke at sætte de lange borde i midten? Det tror jeg faktisk, de gør. Så det kunne for eksempel være lige her. Findes de her borde også i mindre? Det gør de nok ikke. Så heldig skal vi nok ikke lige være i dag. Men de plejer at have et godt mix af forskellige slags borde. Så der både er nogen, hvor man kan sidde på barstol, så er der nogen, hvor man kan sidde ved sådan en bordbænkesæt nærmest. Og så er der sådan nogle store nogen, hvor man kan sidde på barstol, og så er der små runde borde. Der er meget forskelligt. Men i House Flipper, der er ikke meget forskelligt, så der har vi altså ikke lige så mange muligheder. Det kan godt være, at vi er nødt til at sætte dem her ud til væggen også. Ej, det vil næsten være synd. Vi er nødt til at finde noget. Der er dem her, de kan godt få os i hvidt træ. Det kunne sagtens være godt, det her. Okay, så jeg satte bordet hele vejen rundt i kanten her, og sådan her, og så et her. Og så har jeg fundet de her stole, som ligner nogle stole, som der helt klart kunne være sådan et sted. Lad os fylde dem op alle steder. Okay, så har jeg fået sat stole ved alle bordene. Hvor ser det sindssygt ud. Jeg havde overhovedet ikke regnet med, at det ville komme til at se sådan her ud, men jeg synes faktisk, det er blevet fedt. Jeg tror, vi skal have det der billede op lidt flere steder, og så have lidt mere sådan, ja, lidt mere pynt og lidt flere af de der planter, fordi jeg tror, det er sådan noget, man pynter med. Og så mangler vi badeværelset. Men jeg tror, jeg vil få styr på stuedetaljerne, eller ikke stuedetaljerne, men restaurantdetaljerne, pynten og sådan noget, og så lidt ekstra detaljer i køkkenet, og så kigger vi på badeværelset til slut. Så er hele restauranten og køkkenet færdigt, og jeg synes, wow, jeg synes virkelig, det ligner en rigtig McDonald's-restaurant. Jeg er virkelig positivt overrasket, jeg har ikke regnet med, at kunne gøre det her. Sindssygt. Jeg satte en kaffemaskine her, som gæsterne kan komme og tage kaffe med. Jeg tænker, det er sådan, når man køber en kop kaffe, så er der refill eller et eller andet. Og så det her, det er milkshake og ismaskinerne, har jeg besluttet. Det er altså også bare kaffemaskiner, ikke? Og så ellers så har jeg bare pyntet lidt. Så mangler vi badeværelset, eller toilettet. Og det skal egentlig bare være et meget simpelt toilet, fordi sådan er det jo som regel på sådan nogle steder. Det er ikke fordi, der er gjort noget særligt ud af indretning eller noget som helst. Vi skal bare have sådan en her, hvor der kan være et toilet. Det kommer til at være lige her. Og så skal vi have sådan en her, hvor der kan være en håndvask, og det skal være lige her. Det bliver så kun til et toilet, men det gør ikke noget, fordi det er bare verdens mindste McDonald's. Der er ikke flere, der går på toilettet ad gangen alligevel. Så lad os finde toilettet. Hvad for et kunne de finde på at bruge? Jeg tror, de bruger det her. Og det skal bare lige assembles. Sådan. Det er meget fint. Og så en ganske almindelig håndvask. Og jeg er sikker på, at de vil have sådan en her et sted. Nej, vent. De er nok mere moderne efterhånden. Ah, det ved jeg ikke. Jeg kan godt forestille mig, at de havde sådan en her. Men jeg kunne også godt forestille mig, at de faktisk har skiftet til noget, der er mere moderne. Jeg tror, det her det er nok noget, der måske ville være, da jeg var barn. Det tror jeg ikke, de har mere. Men altså, den her McDonald's-restaurant, de har ikke så stort et budget, så de har ikke fået renoveret deres badeværelser endnu. Det er sådan, det er. Og det kan godt blive super beautiful alligevel. Det kan det sagtens. Så skal vi have et spejl og nogle håndklæder. Jeg vil gerne sige papirtørklæder, eller hvad det hedder, men det kan man ikke rigtig få i House Flipper. Så dekorationer, så skal vi finde et spejl. Der kunne jeg altså godt tænke mig... Hvad kunne jeg godt tænke mig? Er det ikke lige meget, hvad jeg godt kunne tænke mig? Jeg tror, det bliver den her, for der er lampen på. Sådan der. Og så har vi simpelthen også lige et håndklæde. Hvor er det henne? Bathroom. Hvad for noget skal vi tage? Vi kunne godt tage sådan en knærække her, bare fordi... Det ved ikke, det er meningen, der skal hænge nogle håndklæder. Det gør der så bare ikke lige nu. Fordi håndklædet hænger på... hvilken farve skal vi vælge? Det bliver selvfølgelig et grønt håndklæde. Men hvad kan den hænge i forbindelse med den her?
Ej, det kan desværre ikke. Så hænger vi den der. Og så er det sådan en knag til at hænge sin taske på, eller sådan et eller andet. Ja. Og så en spand kunne vi også godt have. Det her, det ligner rigtig meget sådan en toiletspand. Eller måske skal den være lige ved siden af. Ej, den skal stå herovre i hjørnet, fordi toilettet er lidt stort i forhold til, at der kun er et toilet faktisk. Skal vi sætte en lille hylde med en lille plante på, og så er det det. Sådan der. Okay, jamen så er vi faktisk 100% færdige. Der lukker vi lige ind til igen. Nu kan jeg også bare mærke, at jeg har sat så mange ting her, at mit spil det begyndte at lagge. Nej, det er ikke så godt. Men super fedt. Over i garagen, der har jeg sat en seng, eller jeg har faktisk sat flere senge. Jeg har ikke sat nogen dobbeltseng. Det kunne godt være, at jeg lige skulle gøre det. Og så har jeg sat en brugskabine. Og så tænker jeg faktisk, at det er nogle af de ting, som der manglede før, at nogen ville synes, at det her det var et helt hus. Og vi kan også lige kigge på det udefra. Jeg har malet hele huset den her kaffeagtige farve, og så selve det her over, som vi ikke rigtig skal kigge på, det har jeg malet grønt. Okay, 100% færdig. Hvor er det sindssygt. Vi skal lige kigge på fryserummet igen i tilfælde af, at vi har glemt det. Det ser sådan her ud. Og sådan her bagpå. Øj, hvor det lækker nu. Nej. Se, det her det er grunden til, at jeg ikke bygger i mit eget hus. Det er, fordi jeg har sat så mange ting, at hele tiden, når jeg er der, så føles det sådan her. Okay, nu skal vi sælge det. Hvem er interesseret i at købe en McDonald's-restaurant? Det bliver så spændende. Jeg vil gerne putte det på auktion. 3 timer og 55 minutter. Er det ikke sådan standard efterhånden? Put på auktion. Okay, vi købte for 838.000. Hvad med den der familie med de store... Hvad den der familie? Familien Johnson? Nej, der er ikke noget stort... Småth-familien. Jeg prøvede virkelig at sætte rigtig mange børnesenge og sådan noget, sådan så familien Johnson, de ville købe det, men de er simpelthen så kræsne. Dem her, de er absolut ikke kræsne. De køber altid mine huse. Vi tjener kun 281.000 på det. Er de sindssyge? Hallo. Jeg ved godt, de plejer ikke at ville 100.000 mere, så nu prøver vi med 80.000 mere. Jeg synes simpelthen, det var for lidt det der. Vi vil gerne have 80.000 mere. Sådan. Det ville de gerne. Det var da også lige, hvad der manglede for vores flotte restaurant. Helt ærligt. Okay, så har vi simpelthen accepteret det. Og nu kan vi så se forskellen. Wow, det er altså lidt af en forskel, ikke? Og det skal vi kigge på. Der har jeg bare sat ting. Nej, lad være med at kigge på det. Herudefra ser det godt ud. Herudefra, der ser det lækkert ud. Var det det? Skulle vi kun se ét billede inden fra huset? Sindssygt. Men det var simpelthen en McDonald's i House Flipper, og jeg synes, det var mega fedt. Det var så fedt at prøve. Tusind tak for udfordringen til Stal Moonlights. Det var så godt fundet på. Hvis du også synes, det her det blev super fedt, så vil jeg sætte rigtig meget pris på. Hvis du lige vil huske at smide videoen et like, du må også rigtig gerne skrive en kommentar. Og husk, hvis du endnu ikke abonnerer til kanalen, så er det en super god idé at gøre. Og ellers så håber jeg bare, at du får en super dejlig dag, og så ses vi ellers i min næste video. Hej!